Mine damer og herrer, Peter Langensud, Søde i Hårdt Bøde, så er vi live fra Slagter Gregersen i Fredericia. Jeg har fået en udfordring i Kims Kattepine om at lave årets første julemedister, og det var den gode Gregersen altså flink til at sige ja til, og lad mig prøve. Og lige se der, hvad jeg skal i gang med nu. Jeg skal lige høre, Gregersen, har du grisetær egentlig? Ja, det har vi. Hold kæft, du må se sjov ud, mand. Hold da kæft. Nå, her. Nu skal jeg gokke, siger du, og det er noget, jeg er rimelig erfaren i. Ja, så du sætter bare tarmen på. Du skal trække tarmen på der, ja. Sådan her. Ja. Yes, hele vejen ind. Ja, sådan der. Sådan der. Super. Og så trykker du på den pedal med knæet. Med knæ? Ja, her. Så kommer medisteren ud. Er du sindssyg, mand? Stop for helvede! Nej, for helvede! Nej.